Torsdag den 11. juli var der mindehøjtidelighed i anledning af 18-årsdagen for folkemordet i Srebrenica. Arrangementet fandt sted på Københavns Rådhusplads, og invitationen lød: Kom og tænd et lys for ofrene og vis, at du ønsker fred, kærlighed og retfærdighed i verden. Formet i brændende hvide lys stod skrevet 8372. Antallet af dræbte i Srebrenica natten mellem 11. og 12. juli 1995. Bag arrangementet stod Bosnisk Ungdomsforbund. At vi i dag holder en mindehøjtidelighed for ofrene i Srebrenica, for folkemordet dernede, som foregik 11. juli 1995. Så det er årsdagen i dag, vi markerer. Hvem er BUF? Jamen, det står for Bosnisk Ungdomsforbund, hedder landsorganisationen, og der har vi nogle forskellige lokalforeninger. Og blandt andet, der er jeg så i lokalforeningen her i København, UBS København. BUF, som vi forkorter os selv med, vi er en landsdækkende forening for unge dansk bosnier. Og det vi primært har beskæftiget os med, er at udbrede viden om bosnisk kultur og prøve at få unge dansk bosnier engageret i det danske samfund. Og vi mener, at en af de bedste måder at gøre det på, er via det frivillige foreningsliv, som jo er en af grundstenene i det danske demokrati. Så det er to af vores hovedformål, og vi gør det så selvfølgelig ud fra det antagelse, at de er også bosnier og har det at samle som, udover selvfølgelig de danske, i kraft af de bor her. Vi er lidt spredt i landet. Altså, vi har den her i København, som er den største, og som faktisk blev stiftet før landsorganisationen, så vi ligesom er gået ind i et samarbejde med dem. Men vi har her i København, så har vi Odense, i Esbjerg, i Vejle, sådan lidt forskelligt. Så vi prøver ligesom også at lave nogle forskellige arrangementer i hver forening. Til fodboldkampen har det faktisk været mange deltagere til vores arrangementer. Og det tror jeg også er, fordi det er nogle af de ting, der samler folket, fordi nogle gange så føler de, at der måske ikke er så meget tilbage, så man prøver at holde fast i det, der er. Så hvis det er, at det for eksempel går godt med landsholdet, så er der mange, der bakker op omkring det. Eller hvis der er sådan noget som i dag, som betyder rigtig meget, meget, meget for mange bosnier, så er der også noget, man går meget op i, og man gerne vil samle sig. Det kan også være meget socialt og meget hygge, fordi vi blandt andet også går meget op i at bevare den bosniske kultur og bosniske værdier. Så vi kan lave noget, måske med noget bosnisk musik, det kan være markering af bosniske mærkedage, gør vi også meget, hvor det for eksempel kvindernes dag og den bosniske nationaldag, og sådan forskellige ting. Så det er meget blandet med, fordi der er så mange studerende, vi har i vores forening, for det er en ungdomsforening. Så det er meget blandet med kulturelle bosniske og danske arrangementer, og så også nogle af de her mærkedage, som prøver at gøre mig sammen. For mange her, der betyder det noget, at man ligesom kan dele som den her kultur, og det er lidt noget, man kun kan deles med andre bosniske unge om. Fordi der måske er andre, som ikke forstår det, eller ikke forstår humoren, eller den kultur, der er. Altså, det kender man fra alle andre kulturer, også fra den danske. Så derfor så er det meget hyggeligt, og der er mange, der sætter meget pris på, at man har det her sammenhold. Det her arrangement i dag, det er lidt det, vi har lavet i fællesskab alle sammen. Det er ellers sjældent, vi gør det. Men der er vi ligesom gået sammen for at prøve at lave et større arrangement. Fordi vi synes, det er rigtig vigtigt, at der bliver skabt opmærksomhed omkring netop det her. Og fordi det er noget, der betyder meget for mange bosniske unge. Natten mellem 11. og 12. juli 1995 flygtede omkring 10.000 muslimske mænd og drenge fra byen Srebrenica i Bosnien. Byen var allerede i 1993 erklæret for sikker zone og under opsyn af hollandske FN-tropper. Men 5 dage forinden var byen blevet indtaget af serbiske soldater. Huse blev brændt ned, og folk blev myrdet. Kvinder og børn blev i busser transporteret til andre sikre zoner, blandt andet Tulsa. Omkring 10.000 mænd og unge drenge valgte at flygte gennem skovene mod Tulsas sikre zone. Kun et fåtal nåede frem. På vejen blev de indhentet af serbiske soldater, og over 8.000 blev dræbt med skud og derefter kastet i massegrave. I dag efter juli er 18 år siden det, der hedder Srebrenica-massakren, fandt sted i Bosnien i 1995. Og der blev 8.372 unge drenge over 12 og mænd og en 2-årig baby dræbt af bosnisk-serbiske styrker.
Og det er det tal, vi har efterlignet, eller ikke efterlignet, men formet med lys på Rådhuspladsen, og vi har prøvet symbolisk at give noget til, altså, hvad hedder det, ære ofrene på den måde. Og både støtte dem, der er med, altså deres familier i Bosnien og rundt om i verden, men også give noget oplysning videre til danske samfund på den måde. Bosnien var en del af det tidligere Jugoslavien. En multietnisk nation, der blev samlet efter 2. verdenskrigs rasen på Balkan, og som inkluderede en lang række stater med forskellige folkeslag og religioner. Efter Berlinmurens fald i 1989 begyndte der at ulme en uro i det kommunistiske Jugoslavien. Krigen brød ud i 1991, da Slovenien og Kroatien som de første løsrev sig og erklærede sig som selvstændige stater. Det blev en frygtelig krig, som krævede mange ofre. Altså Srebrenica-massakren var jo en af kulminationerne på den krig, der ramte Bosnien i 92, og som varede frem til november 95, og som blev afsluttet af amerikanerne. Og Srebrenica var den sidste muslimske enklave i det østlige Bosnien, som ellers var renset for muslimer af de bosnisk-serbiske styrker. Og der havde forsamlet sig utrolig mange flygtninge i Srebrenica, og den var blevet erklæret for en sikker zone af FN, og skulle have blevet beskyttet af FN, og det regnede man også, at man ville blive. Desværre så svigtede FN sin rolle, og det er måske en af de mest tragiske ting ved Srebrenica, at FN på den måde svigtede og ikke beskyttede de her mennesker, som de havde lovet. Og det førte altså til, at drenge over 12 og mænd op til 80 år blev henrettet over de næste par dage af serbiske styrker i skoven omkring Srebrenica og fabrikshaller i byen. Altså nu er jeg selv historiker og har beskæftiget mig meget med det emne, specielt i Jugoslavien, og det er et kæmpe diskuteret emne, hvorfor krigen brød. Der er flere forskellige forklaringer, men en af grundene, en af hovedårsagerne var, at der var en politik fra Beograd, hovedstaden Serbien på det tidspunkt, om at hvis ikke man kunne holde sammen på Jugoslavien, så ville man i hvert fald hakke så store stykker ud af den og knytte til Serbien som muligt. Og man havde en idé om, at der skulle være serber i det område. Og for at opnå det, så blev man nødt til at rense de andre folk ud. I den by, hvor jeg kommer fra, var der 60% muslimer inden krigen. I dag er der nede på 2%. Altså den etniske udrensning var enormt effektiv, og man ville få folk ud for at kunne hakke den her stat, den her store serbiske stat, ud til sig. Det er den sådan mest, hvad skal man sige, direkte forklaring. Selvfølgelig er en masse historiske årsager, sammenblandede mennesker. Jeg tror så ikke selv på ideen om, at det har været en krudttønde. Det har været en stabil stat i 70 år på linje med Italien og Tyskland, som også blev samlet i omkring 1900. Og Jugoslavien kørte rigtig godt i lang tid og var en multietnisk paradis for mange. Og blev så symbolet på det multietniske problemer efter 90'erne. Siden 2003 har Bosnien hvert år markeret Srebrenica-massakren ved en mindehøjtidelighed den 11. juli. Hvert år begraves de lig, der i løbet af året er blevet identificeret. 11. juli 2013 blev 409 ofre begravet. Har valgt efter juli, som er den dag, hvor Srebrenica blev indtaget af serbiske styrker, til at mindes det her og begrave. Så i løbet af hele året, der får man udgravninger af ligene af de her massegrave og identifikationer, og så ser man, hvor mange man når frem til cirka 1. juli, og de bliver så begravet efter juli i Srebrenica, eller mindelunden lige uden for Srebrenica. Det bliver mindet på forskellige måder rundt omkring. Det italienske parlament holder en særlig sørgesession i dag, hvor man har fået gæster fra Bosnien til at holde tale, og parlamentarikere i Italien holder tale. Det bliver mindet i USA, det bliver mindet i Tyskland, og det bliver selvfølgelig mindet i den store mindelund i Srebrenica, hvor der i dag bliver begravet 409 nye, så er ikke nye, men nyopgravet lig, fordi de her lig blev jo spredt rundt i hele området efterfølgende og har været meget svært at identificere. Så indtil nu er kun 6.060 af de 8.000 ofre faktisk fundet og begravet, og i dag er så 409 til. Så det bliver markeret på forskellige måder i forskellige lande. Vi har så valgt den her model i Danmark. Ismar har på sin bluse en lille hæklet hvid blomst. Den er blevet et symbol. Den hedder Srebrenica blomsten, eller Srebrenica rosen. Den er blevet et symbol på Srebrenica i Bosnien, og vi har så været så heldige at få nogle tilsendt. Den bliver hæklet af nogle af de efterladte fra Srebrenica, og de får nogle penge ind på den måde til at finansiere begravelserne og andet. Så vi har været så simpelthen så heldige at få nogle leveret til Danmark i dagens anledning. Yes. Hvorfor er det vigtigt at holde sådan en mindedag?
Jamen, det er vigtigt af tre grunde, som jeg også sagde i min tale tidligere. Den ene er selvfølgelig ofrene. Det er deres skyld. Det er for deres skyld primært, vi er her, og deres efterladte. Det er den ene grund, så stort et antal døde er forfærdeligt og bør mindes. Den anden er, at det skete i Europa, som efter 2. verdenskrig burde have vist bedre, kunne have forudset, at det her ville ske, for det var sket i andre byer i mindre målstok. Og det tredje er, at sådan en tragedie kunne have blevet forhindret, og det er en af lektionerne, vi kan forhindre den slags ting i Syrien, i Libyen. Så vi peger både tilbage og mindes en frygtelig, frygtelig dag i Europas historie, i FN's historie, som jo svigtede så brutalt. Vi peger også fremad og siger, at vi må altså huske nu, at sådan nogle ting sker, sådan nogle ting vil ske, de er ikke holdt op efter Holocaust. Sådan nogle ting vil ske, og vi har en pligt til at forhindre den. Vi har været så heldige her i dag at have en af vores gæster er selv fra Srebrenica, og for at give et eksempel på, hvad det er for den frygtelige ting, der skete, var, at han mistede halvdelen af sin familie i Srebrenica, og det er så mange andre. Altså, jeg har hørt en kvinde i dag tale om, at hun har mistet 10 familiemedlemmer, og det er simpelthen så frygtelig en begivenhed, at det er meget svært for os at forstå, tror jeg, hvordan de mennesker må have det. Og altså, vi kan selvfølgelig kun give et beskedent bidrag til mindsten, og det har vi pligt til, mener vi. Og om 2 år er det en 20-årsdag, som vi håber at kunne markere endnu mere ceremonielt for i de her offers navn. Det er vores store håb.